sus og køn og finde ud af, hvad facit giver. De skulle bare vide, hvor slemt det er, når man vil, men ikke kan. Skolen skal være for alle. Danmark er et yndigt sted. 2, 4, 6, 8, 10 12, 14, 16, 18, 20. Med Lynges hjælp, så bliver du fri, som fuglen, der har lært at flyve. Det er svært at skulle præstere, når man ikke kan det selv. Så derfor ringer jeg til Kasper, Lynges lektiehjælp. Han er faglig og tålmodig og kan komme nat og dag. Og hvis vi tager en weekend, kommer han med kaffe og te. 2, 4, 6, 8, 10 12, 14, 16, 18, 20. Med Lynges hjælp, så bliver du fri, som fuglen, der har lært at flyve. Det er svært at blive skuffet, når man finder kvalitet. Med skræddersyet undervisning, altid en til en. Han forklarer svære ting så nemt, og uden stort postyr. Og prisen for det hele, den er altid meget fair. Sammen kan vi klare alt, med lidt hjælp, så bliver jeg god. Det er sikkert og vist, så sandt som altid. 1 plus 1 giver hjælp, så bliver jeg god. Det er sikkert og vist, så sandt som altid. 1 plus 1 giver 2, 4, 6, 8, 10 12, 14, 16, 18, 20. Med Lynges hjælp, så bliver du fri, som fuglen, der har lært at flyve.